Et hjertesuk en kort besked, som skrevet med usynlig blæk. Et øjeblik, jeg aldrig fik, for lige så hurtigt var du væk. Du bor på den anden side, lige over for mig og mit. Men der er en kæmpe verden imellem os, den skiller mig fra dig og dit. Du og mig går hver sin vej. Hvad kunne der ikke ske, hvis vi lavede om på det? Du og mig er hver for sig. Tænk, hvis vi bare kunne være sammen nu. Jeg spejlede dig, du så på mig. Vi kørte sammen hjem i det sidste tog. Du viskede noget, jeg godt forstod, selvom vi ikke talte det samme sprog. Tror du, at vi kan være lige med? Tror du, at vi kan bestå? Jeg ved i hvert fald, at hvis vi ikke kan,